prøve at sætte nogle ord på, hvad Mascot Race egentlig går ud på, så er det inspireret af et koncept fra England, hvor en masse af maskotterne fra de store klubber, de er ude på et race sammen. En masse forhindringer på banen, en masse skubben, en masse fight, og så handler det om at komme i mål så hurtigt som muligt. Så det er det, vi skal se i dag. Pausen er en lang en, og selvfølgelig skal man proviantere med lidt til ganen og lidt at spise, men vi skal også underholde folk lidt, og det er det, vi håber. Holdene giver underholdning i de 2 gange 45 minutter, så vil vi gerne give lidt inspiration til pausen, så det håber vi ser i dag. Kan du lige hurtigt sige, hvem du har personligt som favorit i det her Mascot Race? Ja, min favorit, når vi nu står, hvor vi står, det må være Nordsjællands maskot. Det tror vi meget på.